Goddag og velkommen til en gang Dommer Capture. Jeg hedder Mikkel Resbøl, og jeg er senior solution specialist hos Container Software. Som I nok kan høre, så har jeg lidt stoppet næse i dag, så vi skal lige holde god afstand til mig. Og lad være at kramme for meget, eller give hånd. Kan også være at hoste lidt en gang imellem, må I lige undskylde. Fordi det er, jeg skulle måske have gået hjem lidt tidligere i dag. Men jeg har lovet at være her og vise lidt Dommer Capture, så lad os komme i gang med det. Vi har 3 kvarter sammen, og jeg plejer at bruge 1,5 time på at vise løsningen. Så det går lidt hurtigere i dag, end det ellers ville gøre normalt. Jeg får heller ikke vist det hele, men så kan jeg jo efterfølgende sidde med hos Helene, der viser nogle dybere ting i løsningen. Velkommen. Sådan. Som I kan se, så skal vi kigge på fakturahåndtering, godkendelse og noget dokumentarkiv. Det er sådan hovedemnerne i dag. Og først et par ord om, hvad Dommer Capture egentlig er for en størrelse. Jeg tænker, at nogle af jer har set det før, og nogle af jer har ikke set det før. Men det går ind ud på, at vi skal automatisere vores bogholderi, og vi skal styre vores omkostninger. Og det gøres på mange forskellige måder. Og en af måderne er med Dommer Capture. Og noget af det, som er specielt ved Dommer Capture, er, som I ser nederst her, det er bygget inde i Business Central, eller Nav, Navision, som vi kender det. Kært barn har mange navne, som man siger. Og det vil sige, at vi benytter alle de data, der er inde i Business Central i forvejen, til at understøtte den her dokumenthåndteringsproces. Kontoplaner, varer og oversættelser, vi har, indkøberkoder og den slags ting. Det betyder også, at vi har en meget hurtig igangsætning og meget lav pris dermed på produktet. Man kan faktisk sætte det op på, nu er det mere om kvarters tid, hvis man har Business Central online. Man kan også gøre det selv, hvis man tør. Men jeg vil anbefale, at I bruger Scannerby for eksempel til at levere det. Så det er ligesom at installere en app. Hvis man har en moderne Business Central, moderne app på iPhone, på jeres Android, læg en app på. På samme måde fungerer det også her at lægge en app på, og det virker med det samme. Ganske fikst. Den måde, det fungerer på, er, at der kommer nogle data ind. Fakturer, dokumenter, papirer, nogle e-mails, eller måske noget e-fakturer, vi kender som PayPal-fakturer, eller OIO, XML-fakturer, eller hvad vi nu kalder dem. Altså e-fakturer-ting. Scan jeres papirdokumenter, eller modtag jeres mail automatisk, eller modtag jeres e-fakturer gennem Continuous XML-netværk, som vi kalder for Continuous Delivery Network. Dataen behandles så en server via stående, der læser indholdet, og sender det ind til jeres Business Central, hvor I så gennemgår en proces med dokumentet, ved at få det genkendt og registreret og bogført, den slags ting. Og undervejs så vil der være nogle vedhæftninger, I smider på, eller I kan se de data, der kom med. For eksempel, at PDF'en blev scannet ind. Det kom måske via en mail, så alle de dokumenter, der ligger, kan vi også se, inklusive den mail, der leverede PDF'en. I kan tilføje dokumenter undervejs, og efter det bogført sågar også. Hvis jeg kan nå det, vil jeg vise alt det her. Og hvis jeg taler lidt langsommere, så kan I også forstå, hvad jeg siger. Eller går det? Skide godt. Nå, live demo siger den her. Et styks Business Central med lyset Dommer Capture på. Lige udgivet her for tre uger siden. Præcis den 1. september. Og vi understøtter alt fra Navision 73 frem til den nyeste, sågar i Business Central online-verden. Og alle sammen er bygget inde i Dynamics, altså inde i maven. Og det vil I se om lidt, at selve løsningen, den ligger inde på brugerfladen, vi kender i Business Central, som jeg nu er hoppet ind i her. Sådan der. Der, så var der et flot billede. Næsten der, for jeg skal lige også stoppe PowerPointen. Jeg plejer at hjælpe på det. Sådan der. Og den der knap, og den der knap. Det var bedre. Jeg sætter mig ned. Nu skal jeg sige en hel masse ting. Sådan der. Det vi ser, det er et rollecenter, en brugerflade for en typisk Dommer Capture bruger eller en fakturamodtager håndteringsperson. Ansat type menneske. Og vi har nogle tal stående omkring, hvor meget vi har på vej ind, hvor meget vi er i gang med i forskellige stadier, forskellige typer af dokumenter. Alt det der kan I jo tilpasse i jeres egen løsning i dag. Kender I godt med, at de forskellige, det engelske ord tiles eller fliser på dansk, knapper,
Og vi har også nogle knapper nedenunder til at lave nogle handlinger, så som at sende noget statusmail ud til godkender eller søge på dokumenter. Og noget af det her skal jeg lige vise jer om lidt, hvordan det fungerer. Andre ting om forskellige kategorier, vi kan arbejde med. Altså arbejder vi med købsmodtagelsesdokumenter eller med kreditorer, med fakturer, køb her af fakturer og kreditnoter. Og det er her, vi har nogle dokumenter, vi skal kigge på i dag. Men Dommer Capture kan jo lave alle mulige forskellige ting med alle mulige områder i Business Central, som man har lyst til. Vi føder den med de her ting fra starten af, i standardopsætning, man får på et kvarter. Nå, lad os se en gang. Der ligger to dokumenter klar til indlæsning. De dokumenter, det er dokumenter, der er sendt til mig enten via mail, eller via XML-porten, eller jeg scanner dem ind selv via min egen scanner. Så det jeg gør, det er, at jeg trykker på indlæsfiler, og så lander de fra den her OCR-service ind i Business Central. Jeg skal ikke gøre andet end det. Og det kan jeg i øvrigt også aktivere til at køre automatisk en gang i time eller hver kvarter, eller hver nu. Nu ligger dataen så inde her i mit Business Central, klikker på knappen og kommer videre ind. Og nu får jeg en liste af alle dokumenterne, hvor vi kan se, at Dommer Capture har genkendt kreditorerne og til højre vist selve dokumentet. Og bladrer ned igennem listen, vil jeg se, at billedet til højre selvfølgelig opdaterer sig. Dommer Capture har allerede ved indlæsning genkendt alle de her kreditorer ud fra data i dokumentet. For eksempel om det nu er Whitewood Importers eller Schmeichel Møbler, baseret på CVR-nummer, navn, adresse og den slags stamoplysninger. Øverst herop har vi Whitewood Importers dokument. Vi ser, at der er lidt en flot layout her med noget overskrift foran her, med nogle datoer og nogle beløb for neden og en tekst i midten. Til venstre her i dokumenthovedet, der er helt tomt. Det er det område, jeg gerne vil bruge til at genkende min data, men der er tomt, fordi vi ikke startede genkendelsen endnu, og den aktiverer jeg lige heroppe på en knap, der hedder afløft felter. Afløft felter kører jeg en gang, første gang jeg modtager en ny faktura fra en ny leverandør. Altså første gang Whitewood Importers sender mig en faktura. Så trykker jeg på knappen, og så danner Dommer Capture det her første grundlag for at genkende dokumentet. Det vi kalder for en skabelon. Jeg står op her i øverste række i pegemusen. Der står skabelon heroppe. Så vi bygger en skabelon på baggrund af vores stamopsætning, det vi importerede, da vi satte applikationen op, med installeret vores app. Så den her genkendelseslogik er lagt ind, og det fungerer faktisk sådan her i virkeligheden, for det er en ny server, jeg startede op, installeret og bare sendt dokumenter ind til. Det er fuldstændig live og ægte. Jeg er ikke manipuleret med noget som helst. Så genkender jeg altså dataene, fakturanummer, bilagsdato, beløb og masser af andre ting, ud fra forskellige områder i dokumentet. Og klikker jeg så lige ind på fakturanummer, så kan jeg se, at vi har fået det med et værdi med mange firtaller. Den er fundet herover. Min fakturadato, bilagsdato eller betalingsdato. Der er en indkøber her, der er fundet. Attention-person står der, Frederik Friis. Det er så oversat til vores interne indkøberkode FF. Lige hurtigt kigge ind og se, hvad det er for en indkøber, vi har fundet. Og hvad der ellers er alternativet, for det er min indkøber i Business Central setup, altså i mit regnskab. Så her bruger vi Business Central data til at finde ud af, om det nu er en rigtig indkøber, person, kollega, vi har, ud fra det, der står i dokumentet. Lige hernede er Dommer Capture genkendt noget forkert. Deres ordrenummer er blevet markeret, kan vi se med orange, men det blå kasse, værdien vi har genkendt, er til højre for overskriften, og ikke nedenfor, hvor der står det her pæne tal 10.01. Så der skal jeg lige træne Dommer Capture til at finde det rigtige sted. Så jeg sætter mig ned ved min computer, markerer feltet, jeg vil ændre, går i dokumentet og tager min mus, klikker på venstre knap på den værdi, jeg vil genkende, og sådan der, så har jeg lært systemet. Her skal du finde værdien, og den ser sådan her ud. Det er det, så har jeg tilpasset genkendelsen til næste gang, jeg får en faktura fra samme leverandør. Længere ned har nogle andre felter med blandt andet en FIC-kode. Den her FIC-streng fortæller mig, at der er mulighed for at betale det her automatisk, sikkert via Payment Management for eksempel, som et af vores andre systemer. Hvis I genkender en i Dommer Capture, så ved Payment Management straks, hvad den skal betale tingene, og jeg skal intet opsætning lave på kreditoren. Fortsat det er en ny kreditor selvfølgelig, så skal jeg måske lige have oprettet et kreditorkort, men det er hurtigt gjort også. Lad mig lige opdatere skærmen her, så jeg lige kunne scrolle lidt her. Sådan. Jeg har nogle meddelelser nede i bunden, der siger til mig, at du skal lave en konto, eller angive en konto på fakturen, og der er også en advarsel om betalingsbetingelsen.
Lad os tage den her advarsel først hernede i bunden. Den fortæller mig, at der er noget galt med betalingsbetingelsen, altså det, der står på kreditoren, sammenlignet med de to datoer, vi har på fakturen, bilagsdato og forfaldsdato. Så vi sammenligner altså data internt og eksternt med hinanden, passer de. Hvis det ikke stemmer, så kan der komme fejl, eller der komme en advarsel. Og de her ting blokerer selvfølgelig for, at man ved en fejl kommer til at sende det videre i flow, uden at kontrollere det. Der er masser af den slags kontroller og advarsler. Nogle af dem kan vi konfigurere, så vi sågar kan notificere en kollega automatisk, hvis vi har brug for det. Valutaen er anderledes, end den plejer at være. Der er forkert betalingsbetingelse, eller vi kan ikke ordre match, eller hvad det nu kan være for en årsag til den her divergence. Vi skal også angive en kontostorter, og det er simpelthen fordi, jeg i dagens anledning har et krav om, at der skal være en konto på, inden jeg kommer videre. Det definerer vi per kreditor, per skabelon, altså per regelsæt for genkendelsen, om vi får den her kreditor vil have en konto på eller ikke. Det er noget, I selv sætter op individuelt. Efter behov, selvfølgelig. Jeg taster en konto her, det skal være konto 8210. Enter på den. Og så bliver jeg pænt spurgt, om jeg vil bruge den her konto som en fast konto på den her leverandør. Altså på denne skabelon. Ja tak, det her tilfælde vil jeg gerne, fordi jeg typisk konterer den her leverandørs faktura på samme konto hver gang. Så sparer jeg jo den indtastning og den håndtering, og så ved vi, at det kommer rigtigt ind hver gang. Samme gælder også teksten her. Bogføringsteksten peger på, hvor får jeg den fra? Enten får jeg fra dokumentet herover. Men jeg gider ikke at taste den, så jeg tager min mus, tegner en kasse med venstre knap på musen, og nu er jeg markeret, at her står min tekst, og den vil jeg gerne have med ind i dokumentet. Og det husker Dom & Capture selvfølgelig til næste gang. Så nu er jeg færdig. Skal ikke gøre mere. Jeg har lige trænet Dom & Capture til at lære de nye ting omkring layoutet her, og dokumentet indholdet, hvad jeg vil, og trykker så på registrere op i proces. Så bliver fakturen oprettet, og vi kan se, det er standard fakturakort, vi kender, men der er lige kommet et lille billede på i højre side. Og det billede, det er jo det, vi kender fra før. Så den, der sidder og behandler dokumenterne og modtager dem, kan være en person. Den, der kigger på fakturakortet og måske justerer til eller skal godkende via det billede her, får også samme dejlige visuelle præsentation af dokumentet. Vi kan også se, der er den rigtige konto, tekst, beløbende stemmer overens. Det, som Business Central har beregnet, kan vi se her forneden og foran, hvad Dom & Capture har genkendt. Der kontrollerer vi også en hel masse ting, at det er i orden. Vi også kontrollerer, om dimensionerne er i orden, det vi har angivet, hvis der er kravdimensioner for eksempel, og alle mulige andre parametre. Der står også en vedhæftet fil, og den vedhæftede fil, det er selvfølgelig den her PDF, vi kan se. Og hvis jeg nu har lyst til det, så kan jeg også tilføje et ekstra dokument. Så lad os lige smide et ekstra dokument ind her. Sådan der, undervejs, bare træk og slip, som man kalder det, når man smider noget her. Så det hedder drag and drop på engelsk, og så har vi lagt det ind i en lille kasse for sig selv. Som i øvrigt også kan navngives til specielle formål, f.eks. kontrakter, eller mødereferater, eller fotos, eller hvad man nu vil. Sådan der. Så nu ligger der to dokumenter. Den her sender vi til godkendelse med det samme, i stedet med den til Frederik Friis, som vi har stående hernede i vores indkøberfelt. Og OK til det. Ja tak. Sådan. Jeg hopper tilbage til min dokumentklade, altså hvor jeg får mit data ind. Hvis du kigger op der, så er dokument nummer 1 selvfølgelig forsvundet, for det er jo sendt videre. Og nu kommer det sjove. Det spændende, interessante. Når nu jeg modtager dokument nummer 2, og systemet vil genkende, trykker på knappen for lige at simulere, at et nyt dokument kommer ind, så påfører den skabelon nummer 1, som vi kan se, genkender det hele, inklusiv tekst, mit rigtige ordrenummer, og den får også smidt kontoen på, tror jeg. Jeg skal lige lave en refresh af min skærm, for den driller lidt i dag. Sådan der. Vi har en konto 8210 hernede i listen, som jeg kan markere her lidt tydeligere at se, hvis jeg gør sådan der. Det var det, jeg bad den om at smide på hver gang. Nu er dokumentet klar til at komme videre. OK heroppe i toppen er markeret. Det vil sige, nu kan jeg registrere. Så nummer 2 dokument og nummer 10 og nummer 1000 kører bare derudad. Må det i hvert fald godt. Eller? Hvis du har flere konteringslinjer, det tager vi lige om 30 sekunder. Sådan cirka. Kommer du også til at vise os nogle godkendelsesflows? Det kommer jeg også til at se, for jeg sender det ud til godkendelse op på knappen her. Det gør jeg så manuelt, og jeg trykker også registrer manuelt, jeg trykker også import manuelt, og alle mulige andre knapper manuelt.
meget af det her ved at automatisere ud i den virkelige verden. Men jeg har slået det fra, så det er manuelt her, eller sige, som standard er det manuelt konfigureret, så man i begyndelsen, når man bruger systemet, eller som i dag, hvor jeg laver en demo, kan følge med i, hvad der sker. Da jeg satte automatikken til det her, importerede mine dokumenter, så var vi stoppet, inden jeg satte det ned. Så er det færdigt. Og det er jo ikke sjovt. I skal bruge 3 kvarter her nu sammen med mig og få spist noget kage. Ja. Så jo, sender til godkendelse. En mere afsted. Afvinder godkendelse af et par kollegaer, kan vi se her. Sådan der. Yes. Meget tid har jeg brugt. 1 kvarter. Godt nok. Næste faktura. Ny leverandør. Og der er altså nogle linjer på, vi skal have genkendt. Hvordan håndterer jeg dem, hvis der er flere ben på den her faktura? En større specifikationsgrad. Det kunne være genkendte linjer. Det kunne også være, at jeg ikke genkendte linjer. I begge tilfælde kan jeg godt have flere konti, jeg vil pege på. Jeg kan lige hurtigt forklare. Hvis jeg har brug for at have flere konteringer på uden linjer, så vil jeg på den her Wildwood Importer gå op og arbejde med noget, der hedder konto. Eller kontering, hvor jeg kan vælge nogle faste konti der. Jeg vil gerne lave noget dynamisk, hvor jeg ud fra min genkendelse også genkender linjer. Så det første, jeg gør, når jeg får en ny faktura ind igen fra en ny leverandør, første gang fra en ny leverandør, bygger en ny skabelon ved at trykke på knappen, det er nummer 2, vi kan se her, og så genkender jeg med Capture sådan rigtig meget hernede af. Den her er lidt mere drilsk, for der er flere ting, jeg skal justere på. Der er fakturenummer, der står skævt. Der er også hvis noget med noget. Har den nummer, der sådan er markeret hernede? Hvorfor er det markeret sådan der med orange, og der ikke sker noget andet hernede? Lad os prøve at se en gang, hvad det er for noget. Der er også en meddelelse omkring fakturenummeret forkert, så det hele hænger jo godt sammen. Der mangler noget værdi her, og der er en besked i bunden. Nå, fakturenummer. Det er ikke genkendt. Det står heroppe. Ellers meget pænt fakture. Og et F og nogle tal. Når man capturer lidt kredsen med de her udvalgte værdier, eller nogle sikre, nogle bestemte værdier, såsom beløbene og fakturenummer og datoer, de skal have en bestemt struktur. Forventer ligesom et beløb, det ligner tal. Og de er positive på en faktur. Det kan ikke have en negativ faktureringsbeløb, så er det jo en kreditnota. Datoer skal indeholde dag, måned og år, ligesom normalt. Enten skrevet med tal eller bogstaver. Fakturenummer skal indeholde nummer. Ligesom vores udgangspunkt. Men det kan godt være, at en leverandør, ligesom her, har valgt at skrive noget med nogle bogstaver i og et specialtegn. Der løb dommen Capture lidt sur på mig og sagde, at der ikke er noget fakturenummer her, så jeg springer over og leder videre, indtil jeg finder noget, der minder om et fakturenummer. Og den fandt så ikke noget. Nu skal jeg lige træne dommen Capture til at sige, at det faktisk er, værdien står herop. Så jeg klikker med venstre knap og siger, der står den. Nu ved dommen Capture så, hvordan nummerstrukturen er på det her fakturenummer. Skal jeg starte med et F og have en bindestreg og så 5 tal. Jeg vil også gerne lære den, hvordan den skal finde det. Det gør jeg så med min højre knap. Klikker jeg på ordet fakture, så hver gang vi møder et ord fakture, så vil det her felt kigge til højre for at finde en værdi, der har en bestemt struktur. På den måde sikrer vi, at vi får genkendt det rigtige fakturenummer fra det rigtige sted i dokumentet. Det kan man lave, det laver vi faktisk på alle vores felter. Bilagsdato her for eksempel leder nu efter bilagsdato, kigger til højre, finder noget, der indeholder 8 tal, der er en dato. Hvis nu var 8 tal, der ikke gav en dato, ville jeg få en pæn besked om, at datoværdien er forkert. Du sagde bare lige, at du skulle højreklik for at lave den orange knap, der peger på overskriften, og den venstre knap er den blå farve, værdien jeg vil genkende. Jeg skal se det lige om lidt med det her om at markere overskrifter. Så hvis jeg hopper ind på et andet billede, der hedder dokumentkort, der går jeg ind og laver min specifikation for at genkende min linje. Så dokumentkort er egentlig ligesom før med vores visuelle del her i venstre side. Jeg har mit hovedfelter. Så er jeg lige og springer lidt over. Hopper ned i bunden, hvor jeg har en linjesektion her med en masse kolonner. Og jeg beklager, at det er sådan lidt komprimeret, fordi jeg har altså en begrænset plads, selvom jeg selvfølgelig har en stor lærred, men det er noget med opløsningen på skærmen. I virkelighedens verden har I normalt en større skærm og en bedre opløsning, end jeg har her, og derfor så er der flere kolonner til rådighed på jeres skærme. Men det, jeg skal gøre nu, er, at jeg skal genkende vores nummer. Nummer, beskrivelse, antal og pris i dokumentet skal overføres til mine kolonner inde i Business Central. Der er også tilsvarende kolonner. Jeg kan også have afdelingskoder, jeg kan også have noget enhedskoder og andre forskellige lokationskoder til mit lager. Hvis det skal genkendes, kan vi. Hvis ikke, springer man det bare over. Men jeg vil gerne genkende de der 5 kolonner. Så jeg sætter markøren over i nummer i venstre side, og over i dokumentet i højre side,
og med min højre museknap markerer jeg her overskriften. Her er kolonnen for nummerværdierne. Vælger beskrivelse i venstre side over dokumentet. Nu tegner jeg så lige en lidt større kasse her for beskrivelseskolonnen, så jeg ved, at jeg får de lange tekster med i den næste faktura, der måske har en helt roman skrevet her. Og hvor venstre del igen vælger kolonnen antal. Markerer, hvor i dokumentet antallet findes, enhedspris, pris og sådan linjebeløb og så videre. Så nu har jeg markeret, hvordan de to dele hænger sammen, PDF'en med min kolonnestruktur i Business Central. Så skal jeg lige ind og sige, opdater, afløb felter, genkend det hele. Nu har jeg sat nogle nye regler op for genkendelse, kan vi kalde det. Og så bliver det alt sammen genkendt her. Pænt og nydeligt i kolonner og rækker. Så når jeg markerer mig igennem her, flytter cursoren, vi ser den også flytter sig over i den visuelle del. På den måde har jeg så fået splittet mit totalbeløb op i de tre linjer, som fakturen består af. Nu skal jeg egentlig bare kontere den her, hvis jeg ønsker det, eller hvis jeg ikke har kontering allerede defineret. Jeg kan kontere om til finans og varer, ressourceanlæg og varegebyr. Lad os tage en vare her og smide ind, og jeg tager det vare nummer 1000, tager vi her. Så tager jeg her, det skal være en finans. 8210 bliver det her, kontorhold, og så på vare nummer 70.000. Sådan der. De her oversættelser, som vi kalder dem, de lander forskellige steder nede i Business Central. Nogle af dem, de lander så i nummer eller beskrivelse eller enhedsoversættelse. Det er nogle, der er på capture-hjørne. Men det, der hedder reference, det er faktisk nede i Business Centrals egen referencetabel mellem leverandørens varenummer og jeres varenummer. Så hvis I allerede har referencetabellen defineret for jeres leverandør, så ved dommer capture det, og så vil den bruge den for at oversætte til genkendt til en værdi, der passer ind i jeres system. Så de data, I har, den bruger vi i Dommer Capture, for at I nemt kan komme videre. Og I skal taste mindst muligt. Det betyder også, at når jeg laver en oversættelse her, at iPad svarer til vare nummer 1000, så lægger det faktisk ned i standardtabellen fra Microsoft i Business Central. Så andre brugere i jeres virksomhed kan se de samme data. På varekortet? På varekortet, ja, præcist. Men man kan også oprette vareoversættelse inde i vores domkapture-tabel, som så vil overstyre den generelle eller den almen anvendte. Så vil der undtagelser faktisk, hvis du har brug for det. Hvis nu den faktura ikke havde haft overskrifter på, så ja. Hvis det bare stod nedenunder, yes. Kunne man så klikke ovenover, eller var man nødt til at afløbe hver linje for sig? Så havde jeg markeret den første linje, som overskrift og sagt, den er både overskrift og værdi. Så på den måde havde jeg reddet det. Så har indstillinger til at kunne håndtere det på den måde. I værste fald skulle man ikke kunne genkende det hele, eller noget, der mangler, så kan du altid taste ind. Bare roligt. Du er ikke låst der. Så. Yes. Med det om linjegenkendelse, der har jeg lige et lille tip til senere, hvis det bliver for svært at lave linjegenkendelse, eller leverandøren er lidt dum med deres layout, så er der værktøjer til det også. Så. Men lad os komme videre med det dokument. Det er jo færdigt nu. Jeg trykker proces og registrer. Og jeg får en faktura med tre linjer, som passer med det her over i mit PDF-billede. Og den her kan jeg så også sende afsted med det samme til godkendelse. Lad os da bare prøve det, så har vi lidt at lege med der. Sådan. Vær så god. Og går jeg tilbage igen på min liste over alle mine dokumenter, så har jeg selvfølgelig lige et ekstra et fra elektronikfiltrene her, så vi kan se, at når jeg genkender nummer 2 dokument, hvor jeg har defineret min skabelon, min genkendelsesregel, at så fanger vi det hele. Flotte farvemarkeringer i højre side. Dokumentet tjekker OK deroppe på listen. Kan listen nå det op? Jeg skal også have nogle højere sko. Og hvis jeg kigger ind på dokumentkortet, så er det pænt oversat her. Yes? Ja. Nej, var ikke god til at stille spørgsmålene på de rigtige tidspunkter? Det sådan, tror vi har aftalt det. For 30 sekunder skal jeg vise det. Den skal de have igen. Vi kører med document capture igen. Ja, ja. Og vi kan markere alle ordrene, og så kan vi sige afløb felter. På den måde, yes, altså lave match med til flere ordrenummer på samme tid. Ja. Ja, kan du godt. Okay. Vi har faktisk også en lille hjørne nede i vores legestue, kan vi kalde det, hvor nogle udviklere de laver noget i fritiden.
Og det har Scannerby adgang til, at de kan komme ned og suge snablen der, stikke snablen ned og suge de ting ud. Og ligger faktisk en lille optimering til det her ordrenummer, sammenligning, opsamlingsting, som man kan vælge at bruge. Så gør det endnu nemmere. Det er nogle af de ting, hvor vi sidder og leger i baggrunden og finder ud af, skal det bruges, skal det ikke bruges, skal det smides ud i virkeligheden eller ikke, efter det er testet internt, og nogle kunder, der har lyst til at prøve det af. Så Scannerby har fået besked om, der er sådan et lille sted, hvor de kan finde ting under udvikling, som faktisk fungerer allerede nu. Hvad så med, du siger, hvis der er sådan, at leverandøren nogle gange kan have sådan en tricky mail, der, yes. Hvis der er sådan, at leverandøren lige pludselig ændrer udseende, og vi har oprettet en skabelon, har vi mulighed for at slette den gamle skabelon og så lave en ny en? Nej og ja. Eller jeg vil sige, den må jeg jo gøre det på. Jeg vil beholde den gamle skabelon, fordi den er tvunget til at blive der, for jeg kan, den skal være der, for jeg kan vise de dokumenter, der er registreret. Det er rigtigt nok, men du har oprettet en skabelon, den der 02, ja. Og det faktisk er en forkert genkendelse. Skabelon, der er oprettet helt fra starten af, når ja. Der er brugt. Så går jeg ind og laver en ny skabelon, ja. Og så siger jeg, at den nye skabelon er den, der skal bruges fremadrettet. Så går jeg ind til standardskabelonen for leverandøren, så den er prioriteret højere end den anden. Men den gamle skal ligge der, hvis du har brugt den til genkendelse på ja. Dokumenter, der er registreret. Og hvis den ikke kan være brugt? Overhovedet. Hvis den bare sådan er testet og ikke linket til noget, kan du slette den. Så snart du har et dokument, der er registreret, så er skabelonen ligesom markeret som, at den er i anvendelse. Hvis du kan så, genåbne de dokumenter, du har registreret, det vil sige, at de ikke er bogført, du kan føre dem tilbage igen og starte forfra, så kan du slette skabelonen efterfølgende. Med ting, der er bogført, så kan du ikke fjerne, sige, baggrunden for bogføringen. Yes. Den der kan vi også lige sende videre, den her over i registrering. Sådan der. Og så lad den ligge der hyggeligt. Ordermats, en hurtig en på den. Tiden flyver, når man har det sjovt. Og når jeg taler for langsomt, kan jeg høre. Det er en ganske almindelig faktura, hvor der sker lidt forskelligt. Der er nogle linjer på. Jeg vælger lige i dag ikke at afløfte dem, men i stedet for bekymrer mig om en match på totalbeløb. Vi kan både matche på linjer og på total. Og hvis jeg klikker rundt i mine felter, kan vi se, at der er fundet fakturanummer her, fundet nogle datoer her, og også fundet en godkender og et ordernummer. Så jeg zoomer ind her, kan vi se, at det er altså ordernummer 1003. Og der er noget beløb også hernede i bunden, det ser rigtig godt ud. Så det jeg nu vil gøre, hoppe over i min proces og match linjebillede. Selvfølgelig. Den er jo bare fundet det her dokumentet. Men vi kigger også i ordren for at se, hvem der står der som indkøber. Og du kan også vælge det manuelt, hvis du har lyst til at overstyre det. Ellers sæt regler op, der siger, når der står Frederik Friis, så er det faktisk til John Hansen, det skal gå. Kunne være, det var. Det ryger på kreditor, når det bliver bogført. Men der kan jeg ikke registrere, hvem der skal bruge igen. Den skal jeg så lige have skåret ud i pap. Vi finder jo nu Smeichel Møbler. Ja. Og kan jeg ikke registrere på Smeichel Møbler, at alle hans godkendelse skal altid være den her mand? Du kan sætte op, at du altid vil have den samme godkender på den samme leverandør, for eksempel. Du kan også sige, det er afhængigt af, hvad der står i dokumentet. Så der er sådan frit slag. Igen, det er meget styret af vores skabelon, så du kan lave en skabelon, der siger, når der står Frederik Friis for eksempel, så skal den gøre én ting. Men når der står John Hansen, skal den gøre noget andet. Så den måde kan vi styre tingene på. Jeg tror faktisk, at Helene fra Scannerby kommer ind på noget, der minder om det spørgsmål der her bagefter. Jeg skal lige komme ind og se lidt matchlinjer her. Det er en simpel match. Man kan lave det med alle mulige komplicerede tilfælde, men jeg har i dagens anledning bare taget et dokument ind, der er lynhurtigt overstået, fordi vi har kun et kvarter tilbage. Plus den tid, jeg stjæler frem derefter mig. Nu tog Palle jo alt min intro. Så det er det, jeg gør normalt. Det er bare, at jeg siger, lad systemet håndtere det. Så det kører automatisk i baggrunden, men fordi vi skal se, hvad der sker, så trykker jeg lige på en knap, der udfører matchprocessen. Så vi har sådan tre niveauer. Vi har fuldautomatisk, vi har semiautomatisk, det er den der knap, jeg trykker på, og så er der manuel match, hvor I bestemmer, hvad der skal matches ved at udvælge linjerne enkeltvis nede fra mit ordrelinjebillede eller mit modtagelseslinjebillede. I kan se op længere op. Nu tror jeg, at udføre match, så lad systemet tænke over det her. Ligesom om man kører i sin moderne elbil, tror jeg, det hedder en Tesla. Så kan man køre bilen selv igennem vejen. Man kan også lige sætte halvstyring på, så man skal selv styre med, den holder farten og afstanden. Lidt det samme her. Flere niveauer automatisering.
Så nu trykker jeg på den, hvor jeg gerne vil deltage i kørslen, men du må godt komme et forslag til mig. Og der finder han så de linjer her, tæller linjerne sammen, sammenligner med vores beløb her på fakturen. Og vi kan se det oppe i toppen, der er noget, der hedder ordnummer, beløb og matchet og forskel. Og forskellen står med 0, og det gør mig så glad, at det heroppe, det er blevet flot, den linje heroppe. Så nu har jeg faktisk matchet alt ved en tryk på en knap, eller jeg kunne sætte Dommer Capture op til at gøre det automatisk, når dokumentet kom ind, så alt bare løb af sig selv. Så vil spørgsmålet så lyde fra nogen nede i salen. Jamen, er det ikke farligt, at Dommer Capture gør alting automatisk? Nej, skal jeg jo svare. Fordi hvis der er noget, der giver fejl i bemærkning, en advarsel eller en rød fejl, så stopper processen. Hvis der kun er sådan nogle pæne informationer omkring, alt er ok, vi har fuldt matchet, så kan vi bare lade det køre videre i processen. For når alt stemmer, hvorfor så kigge på det? Vi sender kun noget videre, hvor 100% er i orden. 99,9 er ikke godt nok. Så et komma forkert, så stopper vi. Hurtigt klik her på registrer. Og så får en faktura ind med de linjer, vi har taget for vores ordre. Priser er beløbende over for fakturen stemmer selvfølgelig med ordren. Derfor så får vi det ind, som det står her. Og vi har markering af, hvor det kommer fra. Så vi kan godt matche flere ordre på samme tid, så vil der være en sektion for hver ordre. Og hvis fakturen ikke stemmer med ordren? Ja, så får du forskellige advarsler afhængig af, hvad du har konfigureret den til at sige. Det kan være, du vil matche på baggrund af antal eller på pris. Så hvis antallet er korrekt, men pris er forkert, hvilken parameter vil du matche imod? Det gør så, kommer der fejl, eller gør der ikke fejl. Så hvis du lige er glad med antallet, men du vil matche på prisen, så kan det godt være prisen, der stopper det nogle dage, og andre dage ikke, fordi det er lidt afhængig af valutakurser eller andre ting, der kan bestemme det. Hvis der er kommet leveringsomkostninger på, så adderer man bare selv over på linjerne. Jamen, hvad satan, har I læst programmet, før jeg kom herind? Det er den, Helene, hun viser efterfølgende. Et ekstra faktomkostning på en faktura, tror jeg, det er, hun vil vise. Så jo, det er jo skide godt. Men hvis man har sådan en kovreleverandør, som kan finde på at lave samme faktura på flere købsorder? Det er det, vi håndterer. En til mange, mange til en, vi er ligeglade. Eller en til en. Mange ordre i samme faktura, eller flere fakturer til samme ordre, eller vi kan også have delleveringer, delfaktureringer, alt sammen kan vi håndtere. Noget af det kræver måske en lille indgriben, for jeg kunne skal vælge, hvis der er nogle ensartede værdier. For eksempel, at hvis jeg vil matche på antal, og jeg har flere linjer i en ordre med samme antal, så kan vi se at få systemet at vide, hvilken den skal tage. Derfor er det vigtigt, at man så matcher med forskellige parametre, eller man kører totalbeløbsmatch, hvis man kan det. Så det er forskellige veje rundt, afhængig af, hvor kompleks ens matchingstruktur bliver for den enkelte leverandør. Husk på, det er jo indstillet per skabelon. Altså den der skabelon, valg vi får herinde, det er jo styre, hvordan vi vil håndtere dokumentet. Så nemme leverandører, flinke leverandører, jamen der sætter vi bare alt til at køre automatisk. De lidt mere tricky, skal vi lige kigge på, men kun dem til gengæld. Hvad hvis de har lavet en fejl, og der er også kommet en kreditnota også? Så det plus minus, og så ender det med at stemme, men... Ja, det skal man håndtere, det er ikke så nej. Det kan jeg ikke lige sige et svar på. Det kommer an på situationen. Mm. Så... Tag lige den med Skanderby, for det der, der har de helt sikkert et godt bud. Yes. Jeg skal sige en sidste ting omkring de her dokumenter, der kommer ind, fordi vi har noget Pebble-fakturer her, og vi har også en Orio UBL, de her XML-E-fakturer. Og der vil jeg bare lige sige ganske kort, nu er det en kreditnote her, men der er også en faktura, at genkendelsen er præcis den samme. Vi danner en skabelon på baggrund af noget master-setup, der genkender en hel masse ting. Men nu er det anderledes med visningen, for jeg har ingen farver herover og kasser. Der er ikke noget visuelt dokument. Det er jo en tekststreng, en tekstfil, der kommer ind, som vi tolker på til tekstfil. Det er ikke bare sådan en rodefil, men det er jo en standardiseret format, vi kender. Vi understøtter en 14-15 stykker, tror jeg, efterhånden. Forskellige tyske og finske og italienske, franske og flere danske formater. Pebble selvfølgelig, internationalt, europæisk. Ja, alt muligt. Og det vi gør, vi læser det hele, genkender det hele. Og så har vi genkendt alt fra starten af. Linjer og det hele. Prøv at se en gang her. Dokumentkort. De er genkendt. Hvis jeg allerede har min oversættelse i systemet, så er den også oversat dem med det samme. Der er ikke noget vis til over, for der er ikke noget, vi skal linke og pege på, hvor i dokumentet ligger data. De ligger derinde, og vi ved, hvor de ligger. For vi kender strukturen. Derfor komplekse linjestrukturer for en leverandør. Hvis I ikke kan håndtere det med PDF-delen, I synes, det er for svært,
Så ring til dem og sige, vi vil have XML nu, tak. Så kommer det ind, og så er det genkendt 100% med det samme. Hvis ikke, hvis der er en lille fejl eller en justering, så kan vi gøre det her ved at trykke på nogle knapper. Det vil ikke lige vise nu. Det er lige så nemt som før. Det er bare på en XML-basis, i stedet for på en PDF. Og en XML kan man også have alle mulige andre ting. Man kan have andre skjulte informationer, for eksempel, de lige pludselig tilføjer nogle gebyrer eller andre ting, som man ikke vil opdage nødvendigvis. Hvad skal jeg gøre med dem? Så spørger man dommer Capta, hvad skal jeg gøre? Jeg skal op og tilføje de manglende felter informationer. Og dommer Capta foreslår så, skal jeg ikke lige give dig et hint til, hvad det er, du egentlig bør tilføje? Så dommer Capta analyserer et Excel-dokument meget, meget mere, end den gør på en PDF med det samme. Så nu har jeg fået ekstra felter med discount og cleaning, som jeg selvfølgelig skal oversætte til en konto og sige, hvor skal de bogføres inden de her 200-300 kroner. Når man capture, ved hvad der skal være, ved hvad du har, og foreslår en løsning. Yes. Alt det, jeg snakker om her nu, har vi en række videoer af på vores hjemmeside, vores YouTube-kanal, hvor jeg går ind og se det her med, at man genkender dokumenter, ordermatch og XML-håndtering og alle mulige andre lækre små dele. Men lad os komme over og kigge på godkendelsen en gang. Jeg har lige en knap her til det. Nu starter jeg lige op som Frederik Friis og logger på de sidste par minutter her. Sådan. Vi sendte tre dokumenter ud til ham. Og Frederik Friis, han logger sig på sådan en website, vi har lavet, vi kalder for vores, er det på dansk hedder det Web Approval Portal, godkendelsesportalen, og det er hans overbliksbillede med, hvor mange linjer han har. Og hvis vi kigger op i toppen, står der køb og salg. Og det med jer, der er ved hos min kollega Lotte, lige før og så Expense Management, det var den samme portal, hun brugte til godkendelse, hvor der så stod expenses op i toppen, eller udgifter. Så vi bruger den samme portal til godkendelse, det vil sige, har man det ene, og det andet produkt, så har man den samme portal, så man kører kun den én gang. Og er man i Business Central Online, så er den jo er næsten automatisk konfigureret med det samme, når man sætter det op. Der er ikke noget, man skal installere den slags. Det er bare linken. Yes, spørgsmål. Bare lige for at være sikker, når du siger, at de ligger på samme format, så betyder det også, at hvis du så både har nogle expenses, du skal godkende, men også har nogle øvrige købstrukturer, så ligger de så også sammen. Så ligger de i samme billede her, hvor jeg går op i toppen og vælger at sige, at jeg kan se købsdokumenter, salgsdokumenter, vil jeg se udgifter, eller vil jeg se rejseafregninger, eller kørsel, de forskellige elementer. Nej, de ligger sådan i forskellige tabeller inde i Business Central, og derfor også forskellige billeder her. Vi skal se det som, det billede her ser anderledes ud, men vi er direkte forbundet til Business Central. Vi ser data på samme måde i bund og grund, som dem, der arbejder i Business Central. Forkert at sige samme måde. Men de samme vilkår, vi er logget på som en Business Central bruger, og ser live, hvad der sker. Yes. Men hvis du får en mail-addisering, så ja. Kommer der en mail-addisering på, om der både ligger fakturer, kreditnoter, eller hvor du så skal ind de forskellige steder godkende? Ja. Du får opmærksom på de forskellige steder. Ja, du får sådan en mail om, der ligger fakturer til dig. Så klikker du på linket der, og så ja. Åbner den op det sted, du er blevet konfigureret. Du skal åbne op, om det er på det her side, eller i Business Central, eller den gamle dags Navision-klient. Ja. Hvis det er sådan en expense, du har fået, så er der link der, og så åbner den op på det website, der nu passer til din konfiguration er. Så du skal ikke tænke over, hvor du kommer ind. Du klikker på det link, du får i mailen. Yes. Det gør den. Fordi jeg er logget på som en Business Central bruger. Du siger, den tager altså en samtidig bruger eller en navngiven bruger, afhængig af din licenstype, du har. Og det har nogle fordele. Har nogle ulemper. Ulempen er selvfølgelig, at vi æder lidt af vores licenspulje, eller skal købe til. Men fordelen er helt klart, at der ikke er noget andet, du skal sætte op. Der er ikke noget med integrationer til andre systemer, fordi vi er logget på i Business Central her. Det, jeg ser, er det samme, jeg ser, når jeg står herover den side. Det samme data, for vi er logget på samme måde. Så når jeg ændrer noget herinde på en side her, på et dokument, så er det direkte slået tilbage igen i Business Central, fordi jeg er logget på i Business Central. Jeg ser bare dataene på en anden måde. Nå, jeg skal lige ikke ind på den her. Jeg skulle lige tilbage til den her Wild Random Porters, den her vi har, den der, vi startede med, mit mål. En PDF viser du til højre. Vi har en linje, vi lavede med en konto på. Vi kan se nogle godkendere. Frederik Friis er godkendt nu. Efter ham, Anne Mette.
Han har også tilføjet et dokument undervejs, eller nogen gjorde det i hvert fald. Det kan I også kigge på, hvis I vil det, så I viser det her til højre. Så kan I altså se det PDF-dokument, der ligger her. Er det andet type dokument, så skal I downloade og vise det med det lokale program, jeg har. Det kunne være, det var sådan et visu-dokument eller et eller andet filformat, vi ikke kan vise op i web. Hvis man lige på bestilling, altså varebestillingen, ja, havde vedhæftet en ordrekaffe til leverandøren, mm-hmm, er der så et eller andet, der linker leverandørfakturen, ordre, den oprindelige bestilling? På det her billede, nej. Over i Business Central kunne jeg jo godt også foretage godkendelse. Det kommer jeg til lige om et øjeblik. Og der har du mulighed for at grave videre ned i Business Central verden efter data. Men herinde, der har vi altså lavet en interface, der udelukkende fokuserer på godkendelsesdelen. Når vi snakker om ordremmatch, hvis ordren allerede er godkendt, og vi matcher, og det matcher 100% eller inden for en afvielsesgrænse, så siger du den ikke til godkendelse. Du kan vælge at sige bare afsted med den til bogføring. For hvorfor sende til godkendelse, når den allerede var godkendt ved indkøbstidspunktet, og tingene stemmer? Så kan du spare en proces. Hvis du vil. Hvis du vil, ja. Du kan også sige send den igen til godkendelse, så er du godkendt to gange det samme dokument. Men. Det her med, at du ved, at der er nogle PDF og sådan ting, oplever I, at der måske kommer noget, det er lidt langsommere i systemet, og nu bruger det flere steder? Uanset hvilket system du vil anvende, om det var Domme Capture eller Rene Business Central eller noget helt tredje, så vil alt jo blive langsommere, når der er flere data på. Ja. Jo mere du kommer i last i bagagerummet på bilen, desto langsommere kører den. I bund og grund. Så skal der mere hardware til at speede det op og den slags. Vi har, vores erfaring er, at fordi vi bygger på Business Centrals platform, så kører det derudad. Vi har set også i Business Central Online, kører det faktisk sådan stærkere, end det gør i on-premise installationer, altså lokal installationer. Fordi koden er optimeret til den her app-version frem for de gamle, det der hedder FOP eller objektinstallationer. Så det er selvfølgelig, nogle ting vil blive lidt tungere. Lister, der bliver længere, du har tid at bladre ned igennem, tager jo længere tid at komme ned til bunden. Men generelt set, ikke noget problem nogen steder. Ellers skal der være meget, meget store datamængder. Og vi har meget, meget store virksomheder, der kører med det her, der kører 10.000 vis af dokumenter igennem hver måned. Og det gjorde det i et stykke tid, så der er ikke, tror ikke, der er nogen klager der. Ellers var det nok stoppet. Ja. Nå, jeg vil skrive en kommentar her. Frederik skriver lige, den er så fin, siger han. Han behøver ikke at sige det, eller skrive det. Eller begge dele. Han satte det ind, og så dukker det op herover i Business Central, hvor vi har nogle købsfakturer liggende. Lad os se på listen over fakturer. Der er den her fakturer med. Oh, det kan jeg ikke lige klikke her. De to her dokumenter, og så har vi Annemette og Frederik, der skal godkende. Og har Frederik også skrevet hernede i bunden. Den er så fin, står der dernede. Så det er direkte inde med det samme. Vi er live på, når vi laver noget. Kan du rette dine kommentarer nu? Hvis jeg har nogle rettigheder på et højt niveau, så kan jeg gå ind og justere på visse elementer under godkendelsesprocessen. Det vi kalder for en godkendelsesadministrator. Men som person, der har lagt noget ind her, så er jeg ikke nogen rettighed overhovedet til at rette. Du kan selv lave en slåfejl her. Det hænder jo sammen. Ja, så kan jeg skrive noget. Det kunne godt være, at jeg skrev det forkert her. Den er så fin her med et eller andet. Men jeg kan ikke pille ved den. Jeg kan pille min ved. Ja, men hvis du vil rette en tekst, så vil jeg hellere tilføje en ny kommentar, så du kan se historikken på tingene. Det giver mere mening. For frem for at du sletter noget, så skal du dokumentere, at du har slettet det. Så lidt. Du sagde på et tidspunkt, at du også kunne se e-mailen, fakturen var sendt i. Ja. Lidt snyd i dag, for jeg har faktisk ikke sendt den ind som e-mail. Jeg har ikke sendt den ind som e-mail i dag. Jeg har scannet den ind på en anden måde. Så jeg har ikke lige knappen synlig. Okay, så du vil scanne den ind i e-mailen, eller hvad? Nej. Jeg mener på den måde, jeg har scannet mine direkte ind. Og ikke sendt per e-mail. Okay. Så snart jeg har en e-mail. Hvis dokumentet er kommet ind på e-mail, så vil jeg også have adgang til at kunne se den e-mail, der er leveret. Men det har jeg ikke her. Så knappen er simpelthen forsvundet. Den er usynlig. Vi viser kun funktioner og knapper, når der er data, der understøtter behovet for funktionen. Nå, jeg vil videre med den her. Jeg vil godkende den der og få den videre i processen. Står vi højre hjørne, at den er godkendt og sendt videre. Jeg går ind. Frederik Friis har godkendt, og så lander den hos den næste i rækken. Og så skal vi lige have sendt Frederik Friis her på ferie. For han er blevet træt af at stå og lave arbejde her, så han siger for i dag og resten af ugen, så hopper jeg altså lige i flyveren sydpå, og mens skal Annemette godkende mine ting. Så jeg kan også lave sådan noget out of office, ikke til stede ting,
og sige ja tak, en anden en tager over. Det gør jeg lige i dag for at vise, hvad der sker, når jeg nu går ind og leger godkender fra Anne Mette side af. For nu er jeg logget på som Anne Mette. Hvis den gad så opdatere skærmen her. Sådan der. Så vil Anne Mette, hun arbejder i Business Central. Så hun trykker på godkendelse her på toppen. Får et lidt tilsvarende billede. Bare med en masse andre knapper og genveje. Nu kan hun se, der er en i toppen, der er til hende. Og de to næste er del af Frederik. Så vi kan også se, hvad der kommer fra andre kollegaer, hvor de kommer fra. Eller fra gruppedelinger og siger, jeg er medlem af marketing, så jeg kan få noget direkte til mig. Eller det kan være sendt til gruppen af marketingsmedarbejdere. Og så er der bare en i gruppen, der skal godkende, og så kan gå i dokumentet videre. Nå. Vil det også ske, hvis man videre sender til en anden kollega, fordi man ikke kan godkende den? Ja, videre send, så giver man sin godkendelse videre. Ligesom siger, jeg vil røre den, giver den videre. Du kan også sige, godkend og videre send, eller videre send til en kollega, og giver den tilbage igen efterfølgende, så man lige får sådan en second opinion. Hvad hedder det egentlig på dansk? En anden mening? Ja, det hedder det vel. Nå, Anna Mette trykker godkendt på den der. Fordi så kan vi få et apparat her til at spille lidt. Så har vi en fakturaliste, der ser sådan her ud. Med en grøn, to sorte og to røde. De røde, det er dem, som boleriet ikke har gjort færdigt. De er åbne, skal gøre noget ved det, Mikkel, for helvede da. Du er bagud. De sorte, det er væk fra mit bord. Det er, vi afventer en kollega. Og den røde er frigivet, den kan bogføres nu. Så alt er i orden på den øverste. Vi kan gøre den færdig. Så jeg åbner lige op her for nemheds skyld. Og vi kan se, at den er godkendt af Frederik Friis og Anne Mette her. Og der er to filer, og den er så fin, står derhenne. Så jeg trykker godkendt. Nej, ikke godkendt. Bogfør. Og bogfør. Og så lige nøjagtigt der, når ja. Du trykker bogfør, så opdager du, at de der kinesiske fakturer der, det var leveringsdatoen og ikke betalingsdatoen. Så har du trykket bog før? Ja. Ja, så er... Så er det, du skal finde ud af, om du skal have Business Central ikke, eller ikke Business Central. For det er ikke Dermot Capital, der bestemmer det. Det er simpelthen Business Central, der siger, at når du har bogført noget, så er det låst. Jeg tror også, at en bogføringslov, der siger, at du må ikke rette på noget, der er bogført. Så du skal så håndtere det manuelt, eller du skal tilbageføre det hele og starte forfra. Du kan ikke slette en post. Hvis du kan det i Business Central, jeg kan ikke huske alle de der standard ting, man må ikke må. Så. Nej. Der er I nok bedre til mig, til det, end jeg er. Nå, den er bogført, og det jeg skulle vise jer nu her med bogføringsbilledet, det er, vi får selvfølgelig alle informationer med hvilke filer der er, og kommentarer, og hvem der er godkendt. Og det vi så også får mulighed for, det er, at vi kan gå ind og, som I kender, den der hedder Naviger, eller Find Poster, som den også hedder i en helt ny version, af Business Central, så kan jeg se, hvordan de her transaktioner hænger sammen med den her bogføring. Lad os lige se en gang, hvordan det ser ud fra med Dermot Capital data på, for der har vi faktisk noget hernede. Og vi nærmer os slutningen. Jeg skal nok sige, den bliver 18 over. 2 minutter mere, så er jeg næsten færdig. De to ting, der er faktisk 3 ting, så er den tredje med os her. Købshovedarkivet, det er jo en registrering af, hvad der skete af ændringer under godkendelse. Hvordan så nu, da vi sendte til godkendelse, efter Frederiks godkendelse og efter Anne Mettes godkendelse. Vi har sådan et revisionsspor på det. Vi har dokumentet, der er overfor vores dokumentklade, og vi har 2 filer, der er vedhæftet. Så lad mig lige hurtigt vise det her med. Så jeg klikker på, jeg går tilbage igen her, sådan der, og lige trykker, navigerer igen, så det bliver rent billede. Sådan. Så er den her dokumentet her og viser det. Stå på linjen og tryk vis relateret post, og den kender jeg jo godt. Så ser man så det stamkort, eller den liste, og i det her tilfælde er det altså mit dokumentkort med de genkendte felter, hvor jeg i højre side kan se, hvor fandt jeg data, og dermed finde ud af, hvorfor endte vi der, hvor vi endte med den her faktura. Der kunne være eventuelt beskeder hernede i bunden, der kunne være nogle genkendelse af ordre, men altså alle mulige andre ting, jeg vil kigge på. Det er egentlig frem til, det er, at når vi kommer ud i den virkelige verden, så navigerer knappen. Den er ret sjov, men det er sgu ikke den bedste knap. Jeg har selv siddet i kreditorbogholderi, og jeg har selv arbejdet med Navision i mange år som kreditorbogholder og regnskabsmedarbejder. Og jeg sad længere og led mapper igennem, engang vi havde papir. Jeg sidder og lavede filter på finansposter og gjorde ved. Men noget af det, jeg savnede, det var den her knap, der hedder dokumentsøgning. Det her, det er altså det bedste, man kan få til Business Central. Hvordan vil I finde fakturer nemt igen, hvis I ikke kan finde den?
I kan ikke finde den på kreditoren, I kan ikke finde den ved finansposter. I har ikke nogen mapper længere til at bladre i. Og I ved dog nok, hvad det er for et beløb eller noget. I ved bare, at den har et fakturanummer. Søg på en tekst. Nemlig. Når man kapter siger, hvad vil du søge på? Jamen noget med Frederik. Så får jeg alt det, der har noget med Frederik at gøre. Nu har jeg ikke så mange dokumenter med Frederik. Men så vil jeg få 1, 2, 3, 10, eller hvad det kan være. 100. Jeg også ved, at det var Frederik med en eller anden kombination af, nogle tal. Sådan der for eksempel. Jeg kan også tage fakturanummer ind. Et eller andet højt, mange firetaller her. Det var den der ene, jeg har, tror jeg, der hedder 5, 8 til sidst, eller sådan en stil. Nej, den hedder den ikke. Den hedder 7777, ikke? Den der med mange syvtaller. En anden faktura, eller andre referencer. Der kan være, det måske, det er et fakturanummer på den øverste. De andre kan jo sagtens være noget CVR-nummer eller andre ting. Men det er fedt. Ja, nu kommer det sjove, fordi den her elektronik til alt, den er registreret, står der, som faktura 1004. Det kunne godt være at få en rykker på den. Og, men jeg kan ikke finde den nede på kreditoren. Så hvor ligger den hen i den store verden? I gamle dage, der havde sådan nogle lister med, hvem havde det. Så skrev de hånden ud af John for det her, og Susanne for de her dokumenter. Det kan vi ikke, når vi ikke har papir længere. Så viser man dokumentkortet. Det var den her. Ja, jeg er genkendt med de her felter der, de linjer og de varer. Okay. Op i min knap for handlinger og vælge, så er den her, der hedder naviger. Så navigerer jeg på den her faktura. Var den bogført, så vil den vise mig det billede, vi så før for at navigere. Er den ikke bogført, så viser mig dokumentet, hvor det er i processen lige nu. Altså det her, den ligger til Frederik Friis, så han kan godkende den. Det er derfor, den ikke er bogført. Så jeg kan søge på indholdet i PDF'en, uagtet om det er genkendt eller ej. Det kunne være en del af betalingsbetingelserne eller en eller anden tekst med god jul og venlig hilsen. Hvad som helst, vi kan søge det frem og finde fakturen, uanset hvor den er. Var der en, der havde en arm op til et spørgsmål? Nej. Så den der søgefunktion, den kunne jeg godt have brugt, når jeg sad i bogholderiet. Og det er derfor, jeg nævner den. Den er tæt på noget af det vigtigste. Fordi det er ikke nok at kunne bogføre tingene. Vi skal den også kunne finde det igen efterfølgende. Og min tid er brugt og mere til. Hvis I har nogle flere spørgsmål, så er vi ude i lokale 6, tror jeg hedder. Det er lige over for lagkagen. Vigtigt sted. Og jeg håber, I har set noget, I kunne bruge. Og jeg vil sige, at mange tak og god dag.